trampolin. Oh my god! Kan du komme her, jeg får dig? Du gør der ikke noget. Sikke en smuk dag. Hvad fanden er nogen, der er blevet mordet? Er du død? Ja, vi på fjernsynet. Hej. Hej til det her, det er en quiz. Jeg er Bob. Og jeg er Bob. Ja. Så det her, det er Bob og Bobs quiz. Hej. Sig hej til alle derhjemme. Nej! Hej! Sæt dig! Vi er live tv! Jeg er bare så totalt bedre end hende, Bob. Ja, okay. Ja. Ved du hvad? Vi kan lave en dyst. Ja, men det synes jeg. Skal vi? Ja. Skal vi? Ja, okay. Mig og Bob, altså Bob og Bobs quiz er lige blevet lavet om til Bob og Bobs dyste quiz. Okay? Ja. Så nu, det her, det er hvor Bob og Bob... Okay, sådan som man kan stikke. Er det fordi, den blev så god, mand? Ja, stikker. Ja. Det var flot. Ja, det var flot, ja. Bob udfordrede mig i at lave bagvendt salto. Den slår jeg så meget. Bob! Han sidder lige der. Ja, røg. Væk. Og så, nu laver jeg den, og så skal jeg udfordre ham bagefter. Stop så vidt det. Det. Ikke cool. Okay, nu kommer den. Det var bare totalt god, mand. Det er for satan. Okay, nu kommer min. Nu udfordrer jeg Bob i at lave den flotteste barani. Okay, jeg starter. Det var min barani. Det var min barane. Okay. Bob har lige udfordret mig i at lave en barani. Ja, nu tror jeg vil lave den. Det tror jeg er bedst. Øj, jeg blev helt våd, når jeg sidder der. Øj, her. Okay. Kom så, nu kommer den. Nå. Hopla! Det er bare totalt fedt. Nå, ja. Jeg tror, jeg vil udfordre, hvad fanden er det nu, hun hedder? Bob. Nå jo, Bob. Jo, vi skal se, hvem der kan lære den fineste. Den her. Det her, det er min. Det er min. Kan du ikke huske navnet på den, Bob? En ryg rundt. Ja, en ryg rundt. Ja, vi kan sige, vi retter lige på kameraet for... Sig hej til dem derhjemme. Hej. Nej, du hedder Bo, jeg er mig.